Jeg skal ikke glemme mig for det. Bare fordi jeg elsker mine tools, altså. Oh god, det fucking larmer, man. Folk gør mine ører psykopat. Jeg går hen og fisker i stedet for. Du går hen og fisker i stedet for? Ja. Hvis du fanger en Nemo-fisk, ikke? Så kan du få $1000 for den. Okay. For en Nemo-fisk. Men er der ikke virkelig en lille chance for, at man gør det? Det ved jeg ikke. Det er der vel. Er du gal, det er en... Det er en hyggeligt, det her. Tænker sådan lidt, hvor er havnen henne? I can't remember. I remember. Det var bare dumt, fordi jeg smed min fiskestang ud ved sidst. Så. Jeg elsker mine tools, men jeg smider dem væk. Er det ikke godt taklet, Carsten? Har jeg fundet det? Jeg har fucking fundet det. Kom og fix med mig, Carsten. Du skal fix med mig nu. Leroy! I am a happy little human. Penge har jeg nu. Hey, hvad så? Hey, hvad så? Fed stream. Tjek lige det link ud. Og så står der deleted link. Tjek det link ud. Ja, så står der deleted link. Ja, det er fordi jeg har ikke links allowed. Det gider jeg ikke. Fordi jeg fik en pufferfish. Nice. Den skal sælges. Den skal sælges. Jeg får 400 for en pufferfish. Haha. Ja. Og så... Yeah. Jeg er hyped. Du er hyped. Du behøver ikke være ked af det, fordi du ikke kan sende links. Du kan prøve at forklare mig, hvad linket er. Og i øvrigt, velkommen til streamen. Vi står bare og fisker for at vi kan tjene nogle penge og sådan lidt. Det er meget chill. Ja. Jeg forsøger. Oh my god, jeg troede fisken var hen ved den. Oh my god, hvad hvis det var Nemo-fisk? Oh my god, så er flere penge end Carsten næsten. Jeg magter det ikke. Lalalala. Det er faktisk begyndt at blive køligt herinde. Det er faktisk dejligt. Hvad fanden er det for net sand? Det er bare et vildt nuttet billede, siger du. Okay. Hvad? Hallo? Du skal ikke kaste en fiskestang efter mig, din... Haha! Ja. Er din katte? Jamen, hvorfor vil du vise nu det billede af din katte til en streamer? Det I don't get it, fordi det virker da underligt. Jeg går sgu da heller ikke hen til en eller anden underlig mand i byen. Prøv lige at se her, mand. Her har du billedet af min søster, ikke? Hun er bare nuttet. Altså. Jo, det er det. Du siger folk, jeg er fræk. Jamen, jeg ved det godt, og jeg er stolt af det, altså. Det... Men det, altså jeg kommer heller ikke hen til, du er sådan, prøv lige at se den, når hun er den, ikke bare nu, du er sådan, jeg kender dig ikke. Men ja, det er sødt tænkt. Jeg tror din katte ville synes, at
Så bliver din katte jo berømt jo. Okay, jeg kan godt lide, at der kommer en, der siger John John, ved du hvad de kalder mig? Og personen hedder Tandpasta 112. Nej, jeg ved ikke, hvad de kalder dig, Tandpasta. Den nyeste pornostjerne, vil du... Hvad er det hele agtige fejler? Oh my god. Åh, hvad? Det... Worker. Åh, fuck dig. Nej, jeg vil helst ikke være med. Jeg har det fint nok bare som YouTuber streamer sådan. Nej, vi kan ikke få børn. For det første skriger børn, de lugter, og de er irriterende. Men jeg kan godt lide børn. Hva? Altså, jeg har... Jeg synes, nogle af dem, de er søde nok. Hvor gammel jeg er? Jeg står på min YouTube, men jeg er 19. Og det står også på min hjemmeside, der ikke er offentlig endnu. Super genialt. Jeg fortæller om, at min hjemmeside er der, men den ikke er offentlig. Det er... Ja. Lige et par timers arbejde mere, så... Og så skal jeg finde en, der kan hoste den, og ja, sådan lidt af hvert, altså det... Det skal nok blive sjovt. Ja, jeg fik en fisk. Den 22.10. Hvad med dig? Den 22.10. År 2035, det... Jo, det lyder fint. Yes. Åh ja. Jeg kan sgu meget bedre lide, når folk de kommer ind og siger sådan noget der, end at folk de kommer ind, åh du døj, åh du lugter, åh du har ikke været i bad. Og jeg så sidder man bare lidt og tænker, hvad ved du om jeg ikke har været i bad? Altså... Jamen altså... Det der med, at man lige fik en gold chest plate, ikke, Karsten? ja. Står egentlig bare her fisker og nyder livet, altså det er. Der er ikke noget som duften af havet. Og fisk. Og gold chest plate. Kan man indgøre det her? Det kan man. Fedt. Det har jeg lige glemt, om man kunne eller ikke kunne. Jeg kan godt lide, når der er sådan helt stille, så kan jeg bare høre sådan en irriterende ur. Og det er bare sådan, gå nu væk. Så kan jeg da bedre forstå, hvor de spøgelser kommer fra om natten. Jeg mener lyde, ure. Ja, der er urfest her. Der er urfest i en urskov, hvad fuck. Jeg tror faktisk bare, jeg snakker for at holde mig vågen lige nu. Jeg aner ikke rigtig, hvad jeg snakker om, faktisk. Nå, jeg har det hyggeligt. Jeg har kun streamet i 6,5 timer, altså. Det er simpelthen ikke nok. Vi har stadig, det vil sige, det ved jeg ikke, omkring en 20, 18, 19 timer, eller sådan noget, I don't know. Mm. 360. Okay, den der 360 der, den synes jeg altså selv, den var ret god. Faktisk ret blæret. Jeg kan godt lide, der er en, der tror, der kan, han kan irritere mig, eller hun kan irritere mig. Og jeg tror faktisk bare, at gøre sådan der, så er det nemmere at se. Nu begynder det at blive halvkøligt herinde jo.
Alt køligt. Ja, men det er dejligt. Det er dejligt, man. Jeg håber, I nyder streamen, altså det. Jeg er begyndt at streame mere, faktisk. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Jeg elsker at streame. Jeg fik en fix. Reference i beskrivelsen. Vent. Ja, hvornår fanden var det egentlig, at du begyndte at snakke om... Var det... det var på grund af det der Gary Smart. Det er Gary Smart Cactus Banan, mener jeg nok, den hedder, hvis I vil have den reference der. På min YouTube-kanal, altså. Godt rigtig dumme mygdyr. Der er copyright på det, det var mig, der opfandt. Hey, det er mig, der ejer videoen, så teknisk set er det mig. Jeg tager copyright for den, så. Nej, det må du ikke. Det kan du ikke, det er min video. Jeg tager copyright på fix. Nå, ja, men jeg har allerede 3 fix, så det kan du ikke. Oh my god. Hvorfor har jeg ikke lyr på den her, eller lyr? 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 Hvordan siger man det, lyr? Oh my god. På den her fucking... Eller Lock of the Seal. What the fuck? I don't know what it's called. Hvorfor er det der? Jeg fik en fucking Nemo-fisk! Oh my god! Carsten! Hvad? Jeg bliver lige $1000 rigere lige om lidt. Ja. Men jeg er worker, så... Ja, men jeg har lige tjent $1000. Flot. På en fisk. Og så laver vi bare lige sådan 360 igen. Fuck, og den er i vandet. Hold kæft, det er dygtigt, mand. Hvad? Hvad? Hvor arbejder du så henne, Carsten? Oppe ved det der sugar cane. Fuck dig. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det her koncept her. Hvad for et koncept? Ja, altså det der med, at du skal arbejde. Altså virkelig rigtig arbejde. Ikke bare rende rundt i en open world for at få penge. Nej, ja, det kan du også. Men at du rent faktisk har den mulighed, at du kan komme hen og arbejde et sted. Som alt muligt. Og så tjene penge på det, altså sådan herinde. Det synes jeg, det er fedt faktisk. For du starter jo faktisk som at være hjemløs. Og så bliver du en citizen, og så worker og sådan noget, og så lige pludselig, jamen, så er du præsident, altså det. Jeg synes, konceptet det er helt fint. Og hvis I vil ind og spille med os, så er det Economy på Decidecraft. Jeg kan lige sende linket her. Eller sende IP'en. Jeg mener, det er mc.decidecraft.com. Net. Sådan der, det er IP'en i hvert fald. Til serveren. Og så er det Economy Survival. Ja, det er så. Det er meget chill at være herinde faktisk. Halvdelen af streamen har jeg været herinde. Har jeg sådan fundet ud af. IP'en, det er det, jeg lige har skrevet. I chatten. Ja, det er så. No! Så er jeg for hurtig igen. What the fuck? Nå, der er en derovre. Jeg kan godt lide, du